Det er ved at være tid til planlægning af det kommende skoleår, og i denne her video finder du svar på de spørgsmål, vi oftest møder i supporten. Hvis du hellere vil tale med os, er du velkommen til at ringe på 33 11 07 80. Vi sidder klar mellem kl. 8 og 16 på hverdage. Du kan også bruge vores hjælpeside, som ligger her på vores startside og under support. Og du finder også linket til samme side ved at klikke på support og webinar her i toppen af MiBook, når du er logget ind. Inden du går i gang med din årsplanlægning, skal du have styr på dine hold. Husk, at du kun skal oprette et hold per klasse eller hold, og ikke tænke på fag, før du er i gang med at oprette årsplaner. Inde i fanen dine elever, der inddeles dine hold i skoleår. Når du opretter et nyt hold, skal du vælge, at det skal bruges i skoleåret 25-26. Du kan også flytte et allerede eksisterende hold til det nye skoleår. Så hvis jeg skal genbruge 3. klasse i det nye skoleår, så trykker jeg redigere hold, og så kan jeg altså rette, at det skal bruges i skoleåret 25-26 og opdatere holdet. Det kan også være, at det er en god idé så lige at omdøbe fra 3. klasse til 4. klasse, og så opdatere holdet. Du skal have en ny klasse. Du skal have en klasse, der allerede er oprettet på skolen, og hvor der ikke skal ændres i elevsammensætningen. Her kan du hente den nuværende klasse, altså 4B, hvis du skal have 5.B efter sommerferien, og husk at omdøbe holdet ved sommerferien. Så jeg skal have 9. A efter sommerferien, og jeg henter nu 8. A. Og når jeg så når frem til sommerferien, og kronen forsvinder, så omdøber jeg holdet til 9. A. Hvis du skal have en klasse, der ikke er sammensat endnu, så kan du oprette dit eget hold, for eksempel 7. B 25-26, og så lad være med at tilføje elever i første omgang. Når klasserne er dannet, så tilføjer du eleverne til holdet, ligesom du vil hente en enkelt elev ind. Så jeg kan altså trykke opret eget hold, kalde holdet 7. B 25-26, og så skal jeg lige huske, at jeg skal bruge det nye skoleår, og så trykker jeg opret hold. Og så kan jeg egentlig gå i gang med mine årsplaner, og når så klasserne er dannet efter sommerferien, så kan jeg trykke tilføje elever, og så hente eleverne fra den rigtige klasse ind, og få eleverne på min årsplan. Hvis du skal have et hold, der ikke er en stamklasse, det kunne fx være tysk hold, eller fransk hold, eller valgfag, så skal du oprette dit eget hold, og når du så henter elever, så vil holdet findes på listen. Så det kunne fx være, at jeg skulle have 5. årgang fransk. Det skal jeg have i det nye skoleår. Når jeg så kommer ind her og vil hente tilføje elever, så vil I på folkeskoler have alle de hold, som er dannet i TEA eller MU-elev, og der vil jeg altså kunne hente alle de her elevsammensætninger ind. Så hvis holdet er dannet i MU-elev eller i TEA, så vil I kunne hente det ind her på listen. Og der vælger I så tilføje alle elever, så eleverne kommer herover. Så hvis nu vi lige tog for eksempel 5.C som eksempel, så trykker jeg tilføje alle, så har jeg alle eleverne på holdet, og trykker færdig og luk. Du skal fortsætte med en klasse, du har haft i år. Hvis du allerede har klassen i år, og dermed også har holdet på din holdliste, så kan du omdøbe det eksisterende hold, flytte det til skoleåret 25-26 og oprette årsplaner for det kommende skoleår. Så det kunne for eksempel være, at det her dansk 4. årgang, dem skal jeg også have næste år. Så retter jeg det til dansk 5. årgang, retter skoleåret og opdaterer holdet. Så har jeg altså holdet liggende og kan oprette årsplaner for det nye skoleår. Hvis du har klassen i år, men gerne vil oprette et nyt hold frem for at omdøbe det eksisterende hold, det kunne fx være, fordi der er en del ændringer i elevsammensætningen, så kan du altså oprette dit eget hold, for eksempel 6. B 25-26, og så tilføje eleverne fra nuværende 5. B til holdet. Så hvis jeg for eksempel skal have 6. C næste år,
så laver jeg holdet 6. C. Men lige nu går eleverne i 5. C. Så jeg tager eleverne fra 5. C og tilføjer dem til holdet og trykker færdig og luk. For nemheds skyld kan det være en rigtig god idé at oprette nye hold hvert skoleår, så man ikke får rodet rundt i, hvilke hold der hører til hvilke skoleår. Når skolens administration laver oprulning til det nye skoleår i det elevadministrative system, altså TEA eller MU-elev, får alle klasser nye ID-numre. Det betyder, at alle stamklasser, der er hentet ind i MiBook, altså dem her med den orange-røde krone, de mister kronen og bliver omdannet til et almindeligt hold, da klasserne ikke længere eksisterer i stilsystem. Eleverne er de samme på holdet som før, og du kan nu også omdøbe dit hold, så du for eksempel omdøber 3. B 2425 til 4. B 2526. Du kan sagtens lave nye årsplaner for dit hold og arbejde videre med det eksisterende hold. Men du skal være opmærksom på, at et almindeligt hold ikke synkroniseres.